Hvem bruger alle sine penge på noget, man ikke selv kan bruge? Det gør Simon på 17. Jamen, det har jo egentlig altid været en drøm, og så var tilbudt, og så købte jeg. For 3 år siden blev han konfirmeret. Gavepengene, de blev vekslet til en brugt Volvo FH16 520. Og jeg har egentlig altid været fascineret af den model. Jeg har altid synes, det var den pæneste model, Volvo har forladet. Siden har lastbilejeren kørt Midtjylland rundt. Det er hans bil. Med far bag rattet. Det er da faktisk lidt specielt. Det har da ikke regnet med, at jeg lige sådan skulle. Ikke i den alder, han har i hvert fald. Nej, den unge vognmand er jo for ung til et kørekort endnu. Jamen, jeg glæder mig ekstremt meget, fordi at, så er det ikke kun, så er jeg ikke afhængig af far, han hele tiden skal med. Lastbilen, den er købt af 3 kroner. Hestekræfterne er en barndomsdrøm. Det er en rigtig stor drøm, og det er faktisk en barndomsdrøm, der ligesom er gået i opfyldelse. Men den er også et fornuftskøb. Jamen, jeg kunne godt tænke mig at være lastbilchauffør. Og så er Volvoen købt af kærlighed. Lastbilen er et mindesmærke for min afdøde søster. Lastbilen er døbt Anne Katrine, Simons lillesøster, der døde af en blodprop som 9-årig. Det var hårdt ham. Meget hårdt ham. Hendes sko står i forruden. Det giver mig det, at jeg kan mindes hende. På en lidt anden måde. Hvem havde troet, at en lastbil kunne pleje et sår? Det er kun været en succes. Det har simpelthen været fantastisk. Det er dejligt at se, og det er dejligt at se den gnist, han har. Men konfirmationspengene rakte ikke til alle 6 hjul. Han er god til at betale tilbage. Nemlig, Simon arbejder på at blive gældfri af sin far og mor i en fart. Om ganske få år.